Ja, det her er så Ballerup Station. Det er en af de mest betydningsfulde stationer i mit liv. Ikke kun fordi, at jeg selvfølgelig er interesseret i tog, og jeg er opvokset her i Ballerup. Stationen har haft en betydning lige siden jeg var 3 år. Da mine forældre ikke kunne, fodre mig med mad, og jeg ikke gad at spise rugbrød. Så kunne de bare tage med klapvognen og mig herover på Ballerup Station. Så kunne jeg se tog, mens at jeg ikke anede, hvad der blev proppet i munden på mig. Der har ikke altid kørt S-tog i Ballerup. Den officielle åbning af Ballerup Station blev søndag den 15. juni 1879, samtidig med færdiggørelsen af den dengang enkeltsporede jernbane mellem Frederiksberg og Frederikssund. Stationen blev betjent først med dampdrift, og senere fra 1925 også motordrift. Før S-togene kunne køre til Ballerup, måtte strækningen elektrificeres. Og mellem Vanløse og Herlev blev banen udvidet til dobbeltspor på grund af den hyppige drift. Lørdag den 14. maj 1949 kørte det første officielle S-tog fra Københavns Hovedbanegård til Ballerup kl. 14, nymalet og smykket med flag. Togets kørsel på den nye bane formede sig som et triumftog. Intet tog er vist nogensinde blevet budt så hjertelig velkommen, og i Herlev havde man givet børnene fri fra skolerne kl. 12, for at de kunne komme og se de nye tog. I dag er der vist ingen skoler, som vil give børnene fri for at se på et tog. Før kørte der kun 16 motortog dagligt til Ballerup, og efter S-toget kom til, kørtes der 58 daglige afgange. Men det er vist intet i forhold til i dag, hvor antallet er op på over 300 daglige afgange. Og så nåede indvielsestoget til Ballerup. Sognerådsformanden Ove Hansen holdt velkomsttalen, og trafikminister Karl Petersen takkede for velkomsten og sagde blandt andet: Statsbanerne ved, at denne banestrækning i starten ikke kan svare sig, men tror på, at elektrificeringen vil blive en vejviser for tusinder af mennesker, som i de kommende år skal søge boplads. Således at de vælger de byer, som den nu trafikalt betjenes af denne banestrækning. Mandag den 16. maj kl. 5:05 åbnede strækningen for almindelig drift. Passagerer til og fra Frederikssund måtte skifte tog i Ballerup, da strækningen stadig anvendte damp- og dieselmateriel, men efterhånden kun dieseldrift, indtil den endelige elektrificering i 1989. Det seneste materiel før elektrificering har været BN-vogne trukket af enten MX eller MY. Lige her ind til højre ligger de gamle vendespor, som S-togene benyttede, da Ballerup Station var endestation for S-togene siden 1949. I 1989 forlængedes S-banen helt til Frederikssund. Og jeg kan stadig huske dengang, hvor togene vendte herude til højre. Som I kan se, ligger vendesporene i dag i midten af de to hovedspor til og fra Frederikssund. Siden 2002 har strækningen helt til Frederikssund været dobbeltsporet, men før det har den været enkeltsporet og med en masse jernbaneoverskæringer. Den seneste ændring, der har været her ved banelegemet her i Ballerup, er remisen, som blev revet ned her for et par måneder siden. Ellers ser stationen ud, som den gjorde for 10 år siden også. Perronen her til spor 1 har også fået en lille ændring, en lille renovering. Men ellers er der kommet rejsekortstander og ny skærme
destinationsskærme på stationen. I dag har Ballerup Station fået, hvad jeg kalder en grim stationscenter, som også kom til i 1989. Og selve stationen er som alle andre moderne stationer, med rejsekortstandere og ingen personlig betjening fra DSB. Så kan det blive meget værre. Tak fordi du så med i denne video. Se gerne flere af mine andre videoer her på min YouTube-kanal. Mit navn er Kenny Kardesam. Hej.